Hej og velkommen til det her online informationsmøde omkring fjernvarme til Holbæk by. Vi kan se, at der er rigtig mange på, så det er jo dejligt med den store interesse. Vi kommer lidt vidt omkring planerne og projektet, men først så tænker vi lige at gå ind og lige sige velkommen og fortælle her en hvem vi er. Det er en væsentlig detalje. Vi har taget varmeplanmyndigheden med af kommunen. Vi har her ved siden af mig Lotte Højgaard, som er leder af by og landskab i Holbæk Kommune. Og så har vi Julie Kure, som er varmeplanlægger, også i Holbæk Kommune. Ved siden af mig her på den anden side, der sidder Jesper Jørgensen. Han er projektleder i Forces projektafdeling. Og jeg selv hedder Thomas Ehlers Røn og er energiplanlægger i Fors også. Lige nogle formalier omkring, hvordan det her møde det kommer til at foregå. Først så tager vi præsentationen og går dem igennem. Bagefter så svarer vi på spørgsmål. Spørgsmålene, dem sender I til os via chatten. Og vi skal først godkende spørgsmålet, før det bliver synligt for alle de andre, der ser med derude. Og så hvis vi oplever spørgsmål, der ligesom, hvor emnet spørgsmål er det samme og bliver gentaget osv., så puller vi dem sammen, så vi ikke ligesom svarer på det samme spørgsmål af flere omgange. Og så offentliggør vi det, så alle får glæde af det. Og så en vigtig detalje, altså vi offentliggør ikke spørgsmål, som indeholder personfølsomme oplysninger, såsom efternavn, adresse og andre ting, der kan være personfølsomme. Og lige til sidst, så er der en guide inde på vores hjemmeside, fors.dk/fjernvarmeinfo, hvor man kan lige finde ud af, hvordan man stiller spørgsmål, hvis man skulle være i tvivl. Men altså rigtig godt at se så mange, og stor opbakning og stor interesse for fjernvarmeprojektet og fjernvarmeplanerne for Holbæk by. Vi går igennem her, hvad dagens program det er. Vi har lige haft velkomst og introduktion. Det næste det er status fra Holbæk Kommune, og så er der lidt omkring Fors og hvad vi er for en størrelse, og så går vi nærmere ind omkring på selve projektet for Holbæk by, hvad det er, og ligesom rammerne for det. Og så snakker vi omkring, hvad fjernvarme er for en størrelse, hvad det er for en kollektiv varmeforsyningsform. Og så snakker vi simpelthen om de store planer for Holbæk by, men også de helt konkrete planer for Holbæk by, som vi er i gang med, allerede har i gang sat og skal i gang med rimelig snart. Så kommer vi ind på nogle priseksempler, hvad det koster at få fjernvarme, og hvad det vil koste at have fjernvarme. Og så fortæller vi så også i forhold til det, de næste skridt for fjernvarme her til Holbæk by. Og så er det, at vi kommer ind på en session, når vi er færdige med præsentationen, kommer ind på den her spørgsmål og svar session, hvor I kan stille spørgsmål via chatten. Det skal ikke holde jer tilbage for at stille spørgsmål nu, det er meget velkommen til, det kan I sagtens gøre. Så skal de nok komme hen frem til os, når det er, at vi har overstået præsentationen. Men nu vil jeg give ordet til Lotte omkring rammerne for den varmeplanlægning og status for Holbæk Kommune. Tak skal du have, Thomas. Jeg vil sige lidt om, hvad det er, der er de kommunale rammer for varmeplanlægningen. For sådan at starte med os selv, så har vi jo en klimaplan, Holbæk Kommunes klimaplan, som sætter mål, som har betydning for varmeplanlægningen. Og det er blandt andet, at varmesektoren skal blive fossilfri i 2030, og det er at blive CO2-neutral kommune i 2050. Så havde vi en energikrise i 2022, som gav stort politisk fokus på varmeplanlægningen, og regeringen har vedtaget en aftale, der hedder Klimaaftale om grøn strøm og varme. Danmark kan mere 2. Og i den, der finder vi, at gas til rumopvarmning skal udfases, og at vi skal etablere fjernvarme der, hvor det er den bedste løsning. Kommunen skal også lave en varmeplan. Det er en skal-opgave for en kommune. Der er ikke sådan krav til selve formen, men en varmeplan, det skal vi have. Og helt centralt i den, der er det,
at vi skal have udfaset olie og gas som opvarmning. Vi skal etablere fjernvarme. Og så er der det her med alle de steder, som ikke kan få fjernvarme, som skal have grøn individuel opvarmning. Og det ved jeg ikke, om I kommer mere ind på, hvor det er henne, men det er i hvert fald uden for de byer, der kan få fjernvarme. Det kommunen også skal, det er, at vi skal myndighedsbehandle, vi skal godkende et projekt, og det er det her etape 1, som vi har haft inde nu, som vi nu har godkendt som varmeprojekt. Før det arbejde, der ligger der en screening af, hvilke områder, der kan få fjernvarme, og det udmønter sig så i, at vi modtager det her projekt i 23 for etape 1, som er den grønne afmærkning på kortet, som I kan se. Det er endelig godkendt i kommunen i marts 24. Og med den her godkendelse, så er det dermed udlagt til fjernvarme. Det er en stor etape, og den vil i høj grad kunne opfylde kommunens klimamål om at reducere CO2-udledningen og målet for at blive fossilfri i 2030. Så kommer der lidt fra Fors. Ja, der kommer lidt om Fors, og hvad er Fors for en størrelse, Jesper? Ja. Fors er forsyningsselskab fra Holbæk Lejre og Roskilde Kommuner, og vi håndterer affald, vi leverer rent drikkevand, vi håndterer spildevand og leverer varme til op mod 200.000 borgere dagligt, som gør brug af en eller flere af vores services. Og vi er et kommunalt ejet forsyningsselskab, som er ejet, som sagt, af kommunerne i Roskilde, Holbæk og Lejre, og vi drives efter hvile i sig selv princip, som betyder, at vi hverken må generere et overskud eller et underskud. Det er sådan kort fortalt, hvem vi er. Lige præcis. Og så lidt for lige at sætte et rammer omkring selve fjernvarmeprojektet her i Holbæk by. Som Lotte nævnte, så har Folketinget jo vedtaget en ambition om, at gas skal udfases til brug i rumopvarmning i 2035. Og det var den her klimaaftale om grøn strøm og varme for 2022, hvor at fjernvarme det ligesom skal tilbydes der, hvor det giver mening. Og det er jo sådan lige præcis som det er tilfældet her i Holbæk by. Holbæk by har størrelsen til at kunne retfærdiggøre en fælles varmeforsyning, en kollektiv varmeforsyning som fjernvarme. Vi skal huske på, der er jo allerede kollektiv varmeforsyning i Holbæk. Det er jo bare gas. Når vi snakker kollektiv varmeforsyning, så er der to. Der er gas, og der er fjernvarme. Og det her, det handler om fjernvarme. Når vi skal have gassen, den skal vi have ud. Helt generelt, så kan man sige, den måde, vi får os arbejder med fjernvarmeprojekter og så videre, det er, at vi anvender realistiske priser og indhenter løbende markedspriser rundt omkring, erfaringspriser fra andre fjernvarmeselskaber og hvad der ellers rører sig på ude i markedet, og selv vores egne priser med de entreprenører, vi entrerer med og så videre der. Så vi hele tiden er opdateret på, hvad koster det at lave fjernvarme. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at priserne er steget siden Ukrainekrigen og energikrise og så videre. Og med de her politiske ambitioner også, der er meldt ud omkring fjernvarme skal udrulles, og den her, hvad kan man sige, så som kommunen har været med til med at sende breve ud og så videre der til alle borgerne og om klar besked, jamen så er der jo mange steder i landet, at man er i gang med at udbygge med fjernvarme, og det er jo en helt klassisk udbud- og efterspørgselssituation der er med til at drive prisen op. Man kan sige, vi laver kun fjernvarme der, hvor det giver mening økonomisk. Fordi man kan sige, det er jo efter, som Jesper nævnte, det er jo hvile i sig selv princippet. Der er kun en til at betale, og det er de kunder, der bliver koblet på. Så og derfor laver vi kun fjernvarme der, hvor det giver mening at etablere fjernvarme. Helt konkret for udrulning her i Holbæk etape 1 her, så har vi jo stillet et krav omkring 70% tilslutning
til projektet, før vi går i gang. Og det er netop for at sikre en stabil varmeøkonomi og projektøkonomi, så vi kan ligesom garantere de priser, vi melder ud. Og det er vigtigt for os. Og man skal huske på, fjernvarme, det er jo en mulighed, man kan vælge, og hvis det giver mening for en. Og man skal bare lige være opmærksom på, at det er noget, man skal tage stilling til nu her. Fjernvarme er ikke sådan noget, man lige trækker op af hatten og tilbyder, og så tager det tilbage igen, og så lige et år efter prøver man det igen, og så videre. Det er et tungt, stort infrastrukturprojekt, som gør, at man ligesom for at komme rigtigt til ud af starthullerne og komme rigtigt fra start, så skal man have den nødvendige opbakning, og det er derfor, det er vigtigt, at man tager stilling til, om man vil have fjernvarme, når muligheden byder sig, og man kan have mulighed for at tilmelde sig. Jeg tænker lige, at vi skal måske lige forklare lidt sådan helt konkret, hvad er fjernvarme egentlig for en størrelse? Nu snakker vi om, at fjernvarme er en kollektiv varmeforsyningsform. At det, ligesom gas, det er rigtigt, ja, men der løber bare ikke gas i rørene, der løber varmt vand. Her er sådan et meget fint principdiagram med et varmeværk og et hus. Det foregår på den måde, at man har et fjernvarmeværk, som producerer varme og sender varmt vand. Det er jo sådan en rød ledning her, ind til et hus. Og i huset, der afkøler man det varme vand, man får ind, og bruger det til at varme huset op og til at lave varmt brugsvand. Når man så har kølet vandet ned, så kommer det tilbage til varmeværket, og så bliver det varmet op igen. Og det er ligesom den blå ledning simulerer. Man kan sige, på den måde, så kan man relativt hurtigt omstille større bydel til fjernvarme, og man får også en sikkerhed i, at en prisstabil forsyningsform, og det med, at fjernvarmeværket, jamen det er ikke afhængigt, altså man kan sige, hvis der kommer en ny, mere prisvenlig og miljørigtig produktionsmåde, altså så kan man skifte det på varmeværket, eller tilføje det osv., og den måde ligesom spille på flere heste i forhold til at producere sin varme, og nu ser vi jo meget her med elektrificering af fjernvarmesektoren og så videre, og det skal vi nok komme mere ind på her. Men det er bare for at fortælle, at så snart ledningsnettet er lagt, jamen så er fjernvarme nok måske et af de mest omstillingsparate måder at forsyne sin boligmassen på og bygningsmassen på. Og man kan jo sige helt generelt, Jesper, så er fjernvarme, det er jo ikke en ny ting. Det er jo over 100 år gammel, ikke? Gammel opfindelse. Ja. Så det er jo ikke, det er jo en prøvet teknologi, og over 2/3 af de danske husstande, de er jo forsynet med fjernvarme i forvejen. Så kan man jo så sige, så Holbæk, det er måske den sidste store gasby i Danmark, som mangler at fjernvarme. Så er der måske nogen, der undrer sig over, hvorfor er der så ikke fjernvarme i Holbæk i sin tid. Det er måske ikke en diskussion, vi skal gå ind i nu her, men det er helt tilbage til da man udrullede naturgasnettet og de naturgasplaner, der blev lavet dengang, om at sikre økonomien i det 40-50 år, snart 50 år gamle, 45 år gamle gasnet, der er. Selve udbygningsplanen for fjernvarme til Holbæk, den består af 6 etaper. Og en etape, det er et område af byen. De grænser, de kan ændre sig, sådan, ikke lige etape 1, men de resterende, men vores plan, den ser sådan ud, som vi ser på slidet her. Det konkrete projekt, som Lotte og Julie, de har behandlet i kommunen, og byrådet har godkendt her i marts, det omhandler det lyserøde, det magentafarvede område, etape 1. Og det er det, vi skal snakke mere om i detaljen på de næste par slides her. Men man kan sige, at en udførelsesperiode på omkring 10 år, så skal det ikke gå meget galt, og rammerne skal være rigtige og sådan noget der. Vi skal være ærlige at sige, Jesper, ikke? Altså, det er jo, rammerne for fjernvarme er jo ikke lige så gunstige, som de har været. Man kan sige, der mangler lidt, ikke? På rammevilkårene, ikke? Man har en relativt lav gaspris. Der er nogle politiske ambitioner og udmeldinger, som ikke er udmøntet i lovgivningen endnu, der ligesom gør det lidt sværere at få økonomien til at være fornuftig i de her fjernvarmeprojekter, og samtidig med, hvad kan man sige, forhøjet prisniveau, ikke? For anlægsarbejde og så videre der.
Men hele planen omkring udbygningsplanen, det er jo ligesom, at når vi nu går i gang med etape 1, jamen, så bygger vi ikke med skyklapper for øjnene, og kun koncentrerer sig om etape 1, så er det også med syn for at kunne forsyne hele byen. Man kan se på kortet her, der er nogle orange cirkler. Det første varmeværk, det vil komme ned ved omfartsvejen, mellem omfartsvejen og Holbæk Motorvejen, og hvad det der forsyner etape 1. Når vi så kommer længere i de resterende etaper, jamen så kommer der et ved genbrugspladsen inde ved Spottenbæk, og på længere sigt, når flere etaper kommer på, jamen, så kommer der også et nede ved havnen, nede ved vores rensningsanlæg. Man kan sige, at det kræver jo, at priserne, de priser vi får ind, de er rimelige, og de er i et leje, hvor vi stadigvæk kan tilbyde konkurrencedygtige priser på fjernvarmen. Det er jo alt det lige, altså der er jo som sagt kun kunderne til at betale, og hvis vi betaler for dyrt for at få anlagt fjernvarme, jamen så vil det også afspejle sig i varmeprisen. Og hvis vi har en høj varmepris, jamen så er vi sikre på, så får vi ikke nok opbakning til projektet, og så bliver det ikke til noget. Så det er jo ligesom det her med interessen for fjernvarme, den er utrolig vigtig, altså den opbakning til det, før det overhovedet kan lade sig gøre. Ja, og som sagt, ja, projektet for etape 1, det er jo i gangsat, når vi nu her har fået et godkendt projektforslag, så er vi gået i gang med det. Nu kan vi snakke lidt om selve etape 1, så zoomer vi lidt ind her på det lyserøde her. Det skal måske lige ses, det røde ledning, I ser igennem, det er hovedledningen. Man kan sige, at selve etape 1, jamen bare sådan i rundetal, det er det projekt, der lige er blevet godkendt nu her. Og det er det, som vi skal i gang med at projektere og få lavet udbudsmateriale til osv. Omkring et varmebehov på små 60.000 megawatt-timer om året. Omkring 500 nye kunder og ca. 600 tilslutninger. Relativt få kilometer stikledninger i forhold til kunderne. Det er fordi, der er ret mange storkunder i etape 1. Og så er der hovedledninger og gadeledninger omkring 26 kilometer. Og hele området, kan man sige, er over 90% af gasforsynet i dag. Og vi vil jo gerne kunne få hele området ind. Det er sådan, at projektforslaget det er indrettet på den måde, at vi skal have der er en betingelse for, at vi skal have opbakning til 70%, og det på arealet, altså 70% af det tilsluttede areal, globalt for hele etappen. Men også for de små delområder. Det er lidt svært at se på det kort her, men det kan I finde inde på vores hjemmeside. Men der er små delområder, som også skal nå op til 70%. Og det er for, at vi ikke kører ned ad en villavej eller en vej, og lægger 100 meter eller 200 meter ledning for at forsyne 2 kunder. Det er ligesom for, og så bliver omkostningerne bare uforholdsmæssigt høje. Så det er derfor, så kan vi ligesom styre økonomien bedre og sikre os, at vi ikke, kan man sige, gør det dyrere, end hvad det er højst nødvendigt. Det er, ikke? Altså det er en måde for ligesom at risikominimere økonomien i projektet. Vi vil jo så gerne have, at alle områder kommer op på de 70%, og vi mener sådan set også, at det er muligt. Man kan sige, at det, der karakteriserer etape 1, det kan vi se her, det er i høj grad storkunder, større boligselskaber, offentlige ejendomme og virksomheder. Her er der sådan 2 fordelinger af varmegrundlaget i etape 1. Og varmebehovet, over en tredjedel består af det er de boligselskaberne, og så er der 20%, det er sygehuset. Så det er offentlige og almindelige boligselskaber og virksomheder, der ligesom står for varmesalget. Ja. Der er selvfølgelig også parcelhus, dem har vi også, og de udgiver de der 12-13% af varmegrundlaget. Man kan sige, det der gør, at det er muligt, eller det der gør, at vi starter i etape 1, og områdeafgrænsningen ser ud, som den nu gør, det er fordi, altså en gennemsnits, hvis vi bare tager alle kunderne, varmegrundlaget i etape 1, så er en gennemsnitskunde, altså tilslutningen, den er over 1000 kvadratmeter.
Og det betyder bare noget i forhold til de omkostninger, når man skal lægge en stikledning og så videre der, og få økonomien til at hænge sammen. Det er sådan set, vi gør det her for ligesom at komme godt fra start med at bygge fjernvarme ud i Holbæk. Det er meget bevidst, at etape 1 ser ud, som etape 1 gør. Ja. Det er det, ja. For at få de store kunder med i første omgang. Ja, for at kunne sikre økonomien i projektet. Så er der lidt om vores foreløbige planer om, hvordan vi har tænkt os at udføre etape 1, og der er lavet 2 fine pile der, som viser, som skal indikere, at vi starter i hver sin ende med at lave den hovedledning, som er den mørkerøde, 2 eller flere steder, og så mødes de der, hvor de nu entreprisegrænserne stopper, og så har man etableret hovedledningen nede fra værket, som Thomas nævnte før, nede ved Omfartsvejen. Derefter så vil man begynde at opkræve de her eller tilslutningstilkendegivelser om i de forskellige delområder, hvor vi, som Thomas også nævner, skal opnå de 70%, og derfra begynder man så at lave delområderne med fordelingsledninger og stikledninger inde på de enkelte delområder. Og det vil formentlig være sådan, at der, hvor der er allerstørst, det er jo selvfølgelig måske også der, man starter med at lave det delområde først. Ja, men hovedledning som det første. Ja, så er der jo lidt omkring dialog med vejmyndigheden og så videre, ikke? Jo, og vi ved jo godt, at sådan noget gravearbejde kan være lidt irriterende og lidt til gene, men vi gør alt, hvad vi overhovedet kan for at prøve at mindske de gener og sørge for at vi vil også allerhelst ligge i ubefæstede arealer, hvis der er noget af det, fordi det mindsker økonomien i det og er meget bedre for trafikforhold og gener generelt for borgere i omegnen. Ja. Og det er der en stor del af tilfældet her ved hovedledningen. Det ser ud som om, at den godt kan lægges i rabatten. En stor del af hovedledningen vil nok kunne lægges i ubefæstede arealer. Det håber vi selvfølgelig meget på. Så har vi lidt om, at vi selvfølgelig løbende er i løbende dialog med Holbæk Kommune og med trafikmyndigheden omkring, hvordan så noget skal foregå, også i forbindelse med asfaltering, og så kommunen ikke kommer og asfalterer en vej, og vi så har planlagt, der skal grave i den 2 år efter. Det er der ikke nogen af os, der synes, der er særlig sjovt. Så en tæt koordinering med vejmyndigheden omkring trafikale forhold og almindelig vedligehold af vejsystemet. Ja. Hvor skal varmen komme fra? Det er jo det helt store spørgsmål. Indledningsvis fik vi lige nævnt, at der bliver bygget et varmeværk ude ved Omfartsvejen, mellem Holbæk Motorvejen og Omfartsvejen. Og planen er, at en stor luft til vand varmepumpe, industriel varmepumpe, skal ligesom lave grundlast, producere det meste varme, baseret på CO2 som kølemiddel, og hvor den trækker energien ud af luften. Og så sammen med den så også en 15 megawatt elkedel, som er en stor elkedel, som I kender hjemme fra køkkenbordet, bare 15.000 gange større. Og den elkedel her, den kan være med til at balancere vores elsystem og så videre, og skabe bedre varmepriser. Og det kan den, fordi at der står her 7.000 kubikmeter akkumuleringstank. Ja, hvad er en akkumuleringstank? Jamen det er en stor termokande, hvor man kan gemme varmen. Det vil sige, at man kan producere varmen, når der måske ikke er behov for, man kan producere dobbelt så meget varme, når der ikke er behov for det, men så kan man gemme det, og så kan man lade være med at producere varme, når elprisen er høje, og på den måde kunne producere varme billigt, så man kan få nogle fornuftige varmepriser. Det er det, akkumuleringstanken gør. Også med til at ligesom hvad kan man sige, udglatte spidserne i elsystemet og være med til at hjælpe, man kalder det så populært sektorkobling. Man kan altså lidt se det lidt som sådan et virtuelt batteri, hvor man tager el og omdanner det til varme, og så lagrer det, og så bruger varmen, når der er behov for det. Så det er sådan et slags batteri, kan man kalde det. Jamen reservelast, det skal man jo have på sådan et varmeværk, og det er til, hvis varmepumperne oplever et udfald, eller måske andre ting,
Og de vil være på 100% biogas i 2030. Så tænker jeg nok, jamen skulle vi ikke af med gassen? Jo, det er også rigtigt nok. Men reservelast, det er ikke noget, der kører tit. Det kører helst aldrig kører. Det er jo en, hvad kan man sige, for at skabe den nødvendige forsyningssikkerhed på sådan et varmeværk. Så hvis der er noget, der går i stykker eller havererer, så har man noget andet, man kan tænde op og forsyne med. Biogassen bliver 100% biogas, eller 100% grøn eller biogas i 2030. Det er de fleste enige om. Men præmissen for, at den bliver grøn, det er netop lige præcis, at vi udfaser gasforbruget til individuel opvarmning. Så andelen, altså man kan sige, gasforbruget det falder, og så derved vokser andelen af biogas i gasnettet. Det er sådan helt, det er sådan matematikken bag de her målsætninger. Der gasforbruget falder, der kommer lidt mere biogas, nogle flere biogasanlæg, men ikke så mange, men de kommer, og når andelen af naturgas falder, jamen så bliver andelen af biogas, den bliver større i nettet. Men udelukkende så vil det her varmeværk, det vil køre på elektricitet. Og det er også så dejligt smart, at der ligger lige ved siden af, så har Sirius, vores netselskab, de har en transformatorstation ved siden af. Så der er rigeligt med elkapacitet til at kunne forsyne værket. En vigtig ting at nævne, det er, at det her værk, det er modulært opbygget. Det vil sige, at det bliver kun bygget til at forsyne etape 1, hverken mere eller mindre. Men så når der kommer de næste etaper kommer på, og 2, 3, 4, 5, 6, jamen så er det ligesom indrettet på en måde, som man nemt, ligesom legoklodser nærmest skulle til at sige, men modulært kan udvide anlægget på den grund, vi har købt dernede. Yes. Så der bliver ikke lavet nogen investeringer for noget, der ikke skal bruges endnu. Så det er sådan lidt for ligesom at holde i hanke med økonomien også. Men det kan være, der er nogen, der tænker lidt over, jamen, er det bare det, man gør? Er det sådan et moderne varmeværk ser ud? Altså, det korte svar er ja, men har I slet ikke tænkt over andre alternativer? Jo, det har vi. Vi har været i kontakt med Enagi, som er Mærskes sats der på geotermi, og har været i god dialog med dem, og de har også, nogle har måske bemærket, at der for noget tid siden kørt store seismografbiler rundt og lavet seismiske undersøgelser i undergrunden her i Holbæk, og det var netop for at finde ud af, om undergrunden var egnet til geotermisk varme. Og resultatet var jo opløftende, og det var positivt, og der er en god mulighed for at lave geotermi her i Holbæk. Problemet, man støder ind i her med geotermi, det er ikke teknologien eller noget som helst. Det er simpelthen, at forholdene ikke passer endnu. Forstået på den måde, at der er ikke noget fjernvarmenet i Holbæk by endnu. Vi har ikke noget varmegrundlag, og man skal rimelig højt op, store anlæg for geotermi, før det ligesom giver mening. Så det er ikke dømt ude på nogen måde, men man kan sige, at en gang, når varmeværket stille og roligt bliver udtjent, jamen, så er det helt klart værd at genbesøge en geotermisk løsning igen. Og når vi har fået et væsentligt større varmegrundlag end bare etape 1. Altså vi snakker i 2, 3, 4, når vi er længere ude og har fået meget mere Holbæk på fjernvarme. Så var der noget med den her Kalundborg-ledning, Jesper? Så har der også været noget om en Kalundborg-ledning, som har været op og vende af flere omgange, og det har den egentlig været igennem over et årti snart, og den har været kigget på allerede for plus 10 år siden, at man skulle prøve at trække en ledning fra Novo i Kalundborg til det, der er vækstnettet inden omkring Storkøbenhavn, altså Vestegnens kraftvarmeselskab. Og det var ikke rentabelt på daværende tidspunkt, og det er heller ikke rentabelt at lave den ledning med de nuværende priser, og det er heller ikke så forbandet længe siden, der var nogen, der regnede på det heller. Og det er fordi, der er mange ting, der er ukendte i det her. Altså temperaturerne, som du også har skrevet, det er ukendt. Altså, hvor lang tid, hvor meget kapacitet kan de levere? Hvad bliver prisen? Fordi der er jo også nogle regler for det, at hvis vi kan producere billigere selv, så må vi ikke aftage for en Kalundborg-ledning eksempelvis. Der er jo noget regulatorisk i det.
som siger, at vi skal levere den billigste varme, gudskelov, til jer, som det er muligt. Så vi har kigget ind i alternativer. Ja, og derfor er valget faldet på den her løsning med varmepumper, elkedler og store akkumuleringstanke. Og nu når vi snakker lidt om priser, Jesper, så kan vi se her. Jamen, der er nok mange, der er nysgerrige på, hvad kommer sådan noget fjernvarme til at koste i Holbæk. Helt generelt, så vil det være sådan, at ejendom op til 500 kvadratmeter, der vil det koste 25.000 kroner at tilslutte sig. Og det indbefatter så, at man får et stikledning sat op, og et fjernvarmeskab og afspærringsventiler, og så er man sådan set klar til at få monteret en unit eller et fjernvarmeanlæg indenfor. Det skal jeg nok snakke om senere. Ejendom over 500 kvadratmeter, men op til 1000 kvadratmeter, 50.000 kroner for at få lagt stikledning ind. Og så ejendom over 1000 kvadratmeter, 75.000 kroner. Og som udgangspunkt, så følger de her tilslutningsbetaling, eller priserne her, de følger stikledningen. Det vil sige, der hvor man har, er man nu for eksempel en andelsboligforening og har andelsboliger med hver deres rækkehus med individuel gasfyr, jamen så er det 25.000 kroner per stikledning, det vil koste at få fjernvarmen lagt ind. Selve prisbladet, altså det man skal betale for varmen, når man så har fået varmen leveret, det vi ser ind i nu her, det er 750 kroner per megawatt-time, inklusive moms, for den forbrugte varme. Og en fast pris, det vil sige med til at dække de faste omkostninger, altså afskrivninger, finansiering og drift og vedligehold osv. af alle de her investeringer, på 37,5 kroner per kvadratmeter per år, op til 250 kvadratmeter, og over det op til 5.000, så er det 31 kroner og 25 øre, og over 5.000, så er det så 25 kroner per kvadratmeter. Og så er der så et målergebyr på 625 kroner om året. Det er sådan set tarifbladet. Nu kan vi lige prøve at vise nogle priseksempler, hvor vi så ligger henne. Hvis vi tager sådan et standardhus med fire beboere, 2 voksne og 2 børn. 130 kvadratmeter. 130 kvadratmeter, og et varmeforbrug på 18,1 megawatt-time, og det svarer til de der 1700 kubikmeter gas. Så vil varmeprisen, den vil så lyde på, den røde varmepris, lyde på 19.000 kroner lidt over om året. Vælger man så at få det her, som jeg nævnte tidligere, altså et fjernvarmeanlæg på abonnement, det vil sige, den ydelse vi leverer, man kan vælge tilvælge hos os, det er at få nedtaget til gasfyr og få sat et fjernvarmeanlæg op, og det betaler man så små 3.000 kroner for om måneden. Om året? Ja, undskyld. Ja. om året. Og så er vi så op på lidt over 22.000 kroner i årlig varmeafgift for et standardhus. Kigger vi på nogle lidt andre ejendomme, erhvervsejendomme, den gennemsnitlige erhvervsejendom, altså virksomheder osv., i erhvervsområdet der, den er på 700 kvadratmeter og har et varmeforbrug på omkring 60 megawatt-timer. Jamen, de vil så ligge på en varmepris, inklusiv abonnement på 78.000 kroner og uden abonnement på 69.000 kroner, inklusiv moms. Men som sagt igen, det er jo frivilligt, om man ønsker fjernvarmeanlægget på abonnement. Man kan også selv vælge at få sin VVS'er til at indkøbe det og sætte det op og fjerne sit gasfyr, eller hvad man nu har. Det er jo lidt om prisen og så videre der. Der skal nok selvfølgelig også vores hjemmeside og så videre der bliver også beriget med det her, så man kan gå ind og dyrke det der. Vigtigt lige at lave en notits om det nederste der i forhold til nuværende fjernvarmekunder i Holbæk Have, som får samme prisvilkår som resten af etape 1, når etape 1 er udført. Ja, det er. Så når fjernvarme kommer til Holbæk Have, for det store etape 1-projekt, jamen så er det midlertidige central derude, den bliver jo nedlagt der, og så kommer de over på de samme betingelser, som resten af kunderne i etape 1 har. Ikke? Så det er lige for at nævne det også. Ja. Jeg tror, vi skal fortælle lidt om de næste skridt her. Jamen, vi har jo været i gang med dialog med boligforeninger, offentlige institutioner og store erhvervsdrivende i første etape her. Det har jo været nogle tid, og det pågår jo stadigvæk. Vi er gået i gang med at få projekterings- og udbudsmateriale for det lavet, fundet en rådgiver, der kan hjælpe os med det.
Og faktisk allerede her, under en måned, så kan I møde os på Skulp den 7. og 8. juni. Jeg tænker, at det må være nede på havnen, hvis jeg ikke tager helt fejl. Det var det i hvert fald sidst. Der vil vi være nede også, så hvis man har tid og mulighed for at komme derned, så vil vi også være rent fysisk, og så kan vi få en snak omkring fjernvarme også. Selv boligejere og små erhvervsdrivende i den første etape her, de vil modtage meget mere information til efteråret. Og vi regner med, at første spadestik til etape 1, det sker i løbet af 2025. Og de første kunder vil blive koblet på fjernvarme i starten af 2026. Så vil sige, hvis man bor ikke i etape 1, men de andre 2, 3, 4, 5 eller 6, etape 6, så vil man modtage mere information fra os, når vi nærmer os området eller etappen, og projektforslagene er godkendt. Det skal jo siges, at når vi skal videre fra etape 1 og videre til etape 2 og 3 og 4, så skal vi jo igennem samme øvelse, som vi har været med etape 1, med at få lavet et projektforslag og få snakket med kommunen og få styr på det, og få det indstillet til byrådet, så de kan godkende det og så videre der, ikke? Så det, der sker nu her, det er jo simpelthen den hardcore tekniske design, projektering af fjernvarmenettet og varmeværk og så videre, og få lavet udbudsmateriale til entreprenører på en måde, så alle kan se sig ind i det. Små som store entreprenører. Vi går meget. Vi vil jo gerne kunne få nogle gode priser hjem. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Så jo færre anlægsomkostninger, jo mindre de bliver, jo bedre rammer har vi for at tilbyde nogle konkurrencedygtige priser på fjernvarme. Men det er jo også vigtigt at sige, at de priser, vi kigger ind i, og dem vi kommer til at se, vil jo blive målt og vejet i forhold til, hvad er det for nogle planlægningspriser, vi har haft, og står de mål med det, eller gør de ikke, er der noget, der stikker fuldstændig af, jamen så kan projektet stadigvæk falde, fordi at vi som sagt skal lave fjernvarme der, hvor det giver mening, og hvis vi ser nogle priser på vores udbud, som er dobbelt så høje end det, som vi har planlagt med, jamen så er det ikke sådan, at vi lukker øjnene og tænker, det går nok, at vi kan nok hente pengene ind et andet sted. Så bliver det ikke til noget. Vi prøver at være meget realistiske omkring vores priser, og både med vores planlægningspriser, men også i forhold til de tariffer og vores prisblade, som vi har meldt ud lige nu her. At vi kan godt forstå, hvis nogen synes, det virker voldsomt, at man måske skal af med adskillige 1000 kroner mere, end det man betaler for gassen i dag. Det forstår vi godt. Men præmissen er jo, som Lotte og Thomas sagde tidligere, at naturgassen skal udfases af individuel opvarmning, og så skal man finde et alternativ. Og det er det, vi prøver at være rettidig omhu med i princippet, og prøver at udrulle noget fjernvarme, noget kollektiv forsyning, som vi i hvert fald heroppe synes er det mest fordelagtige. Og hvis man så stemmer det ned, eller det bliver alt for dyrt, jamen så, hvis præmissen stadigvæk er, at gas bliver udfaset, så er der ikke noget alternativ. Så er det jo en individuel opvarmning i en eller anden form. Ja, typisk en varmepumpe. Ja. Må jeg lige tilføje en ting omkring, der er jo også en tidsfrist på, fra når et projektforslag er godkendt af kommunen, så er der 5 år fra projektforslaget er godkendt, til at forsyningsselskabet har forsyningspligt for det forsyningsområde. Så det er mere, hvis der sidder nogen derude og tænker på, hvornår kan jeg forvente at få fjernvarme, så er der sådan en frist i varmeforsyningsloven. Yes. Det er rigtigt, ja. Det er så rigtigt, ja. Så etape 1 er færdig inden 2029. Gerne meget før. Godt. Og det er jo ikke sådan, altså når vi går i gang med etape 1 og kommer i gang og går i jorden, så får vi en idé om, hvor ligger vi prismæssigt, hvor er niveauet henne. Og så tager vi også et bestik om, hvor hurtigt skal vi ligesom starte op på etape 2 og komme videre med dem. Det kan godt ske, at det sker parallelt, at der vil være et vist overlap. Det er ikke til at sige, men altså nu er det lidt på unproven territory her. Altså nu skal vi lige stikke en finger i jorden, eller en spade i jorden, lige finde ud af, hvor er vi henne.
og så finder vi ud af, hvor meget og hvor lidt vi kan træde på speederen. Men før vi kommer dertil, så er det jo igen, altså vi skal jo have opbakningen, vi skal jo have op på de 70%. Der skal være opbakning til fjernvarme, før at det kan blive en realitet. Ellers så kommer vi ikke videre. Jeg kan bare lige supplere, der er lige kommet bare lige et enkelt spørgsmål. Hvad er ubefæstet areal? Det var i forbindelse med det, jeg sagde, at vi ønsker også helst at ligge i ubefæstet areal. Ubefæstet areal er græs, eller hvor der ikke er fliser, eller asfalt, eller lignende. Ja, det var også fjernvarmetosser, der... Ja, det var måske... Men ja. Og jeg tror egentlig, vi når til, at vi er ved at være ved spørgsmål. Det er vi, ja. Det er vi og der er der kommet et enkelt, som, hvor der står, er det overvejet at etablere biogasanlæg? Ledningsnettet er der, må være økonomisk fordelagtigt. Har kommunen noget på det? Der har der været snak om noget biogas, har der ikke? Jo, de har noget historik på det med biogasanlæg. Men sådan set er det jo forventer vi jo ikke at kunne producere så meget biogas, at vi kan forsyne hele kommunen med biogas. Nej. Så der vil sådan set ikke være nok, og derfor er det ikke et alternativ, vi kigger på. Nej. Man skal huske hele det her med gas, om det så er biogas, eller om det er Tyrafeltet, der er kommet online igen. Så går det jo, gassen er jo noget, der bliver handlet på pan-europæisk børs, altså den europæiske gasbørs. Det er jo ikke noget, man kan jo ikke sige, fordi man laver et biogasanlæg hjemme. Så rører det kun lige til dem, der bor i Holbæk. Det er jo noget, der bliver handlet på tværs af landegrænser i hele Europa. Så det vil, jeg tror ikke, der er nogen investorer, der i hvert fald, der vil lave sådan et biogasanlæg. Det vil nok være lidt farligt og risikofyldt i forhold til at få en fornuftig afkast på det. Så er der en, der spørger, hvad er levetiden på varmeværket? Ja, man siger typisk, at de store industrielle varmepumper der, de har en forventet teknisk levetid på 25 år. Det er så kun bestemt ved maskineriet, varmepumperne og så videre der, men til bygninger og så videre der, det holder over 50 år. Og selve ledningerne nede i jorden der, de holder typisk 50-60 år. Vi har ledninger i Roskilde, der snart er 70 år, ikke? Ja, som stadig er i drift. Så ja. Mm. Så kommer der et spørgsmål, som vi egentlig nok også havde forestillet os, der ville komme. Der har været en lille sag omkring et fjernvarmeprojekt, som ikke er gået sådan helt, som det skulle. No. Hvordan sikrer I, at vi ikke havner i en situation som Odsherred? Ja. Men det er jo lidt også, som du var inde på, Jesper, det er jo netop med de her, bruge nogle realistiske priser, som ligesom tager sit afsæt fra markedet og fra vores kollegaer og så videre der, altså, og de erfaringspriser, vi selv oplever, når vi hører entreprenører til at løse opgaverne for os. Ja. Så det er jo ligesom, det er jo ikke taget ud af et eller andet prisblad, eller hvad hedder det, teknologikatalog eller noget andet. Det er ikke sådan noget standardpriser, man bare bruger. Det er så vidt muligt altså markedspriser, vi bruger her til vores business case og beregning af projektøkonomien. Og så vil jeg også sige, at Holbæk by er jo også en anden støbning end Odsherreds forsyningsområde har været, i forhold til, at det har været meget mindre, mange flere mindre byer, hvor man har skulle etablere varmeværker til de enkelte byer, til forholdsvis få forbrugere. Og det er der en vis risiko forbundet ved. Det er ikke nogen hemmelighed, uden at skal smide Odsherred under bussen, at vi har også undret os en lille smule over, at man kunne det. Ja, til den pris. Og der er vel også ret stor gennemsigtighed i de priser. Altså, kommunen skal jo tilse det her med den samfundsøkonomiske, at det er rentabelt der. Og det baggrundsmateriale, der bliver sendt ind i projektforslagene, der kan man jo gå ind og se, hvad det er for nogle beregninger, der ligger bag projektet. Så man har jo ret god mulighed for at gå ind og forholde sig til det. Bestemt. Og sammenligne med andre.
Så igen, vi har hele tiden for øje, at det skal ikke på nogen måde virke som en salgstale, det her. Vi har, selvom der kan være modstand imod det, så har vi de bedste ambitioner om at prøve at levere en kollektiv forsyning. Og igen, vi vil jo genbesøge det her budget og hele tiden, og det vil blive godkendt af tredjeparter og vores egen bestyrelse og af vores ejere, som skal nikke til det her, inden at vi sætter det i gang. Ja. Så ja. Jeg håber, det var... Jeg kan sige sådan, hvad investering, altså hvis vi kigger på antal kunder, og hvis vi laver en hurtig sammenligning med os, så vores investeringsniveau er omkring 2,5 gange højere end det budget, der var lagt op i os. I forhold til kunderne. Okay. Ja. Prøv lige at forklare det lidt mere ud i, sådan så alle forstår det ude bagved skærmen. Ja, hvis vi skal lære også ned til Holbæk størrelse og så videre der, så man kan sige det på den måde, at vi bruger vores investering for etape 1 relativt set, altså i forholdsmæssigt til en tilslutning, den er 2,5 gange dyrere end en tilslutning til op i Odsherred. Okay. Og den er, ja, den. Det er også store kunder, der er i Holbæk etape 1. Okay. Men det er bare for at fortælle, altså det er ikke de samme enhedspriser, vi har brugt, langt fra i hvert fald. Der er nok den der faktor 2,5 i forskel. Ja. Godt. Jeg håber, det var svar på, hvordan det kan man sige, det er jo så det, med de priser, det er jo så det, der giver det resultat med de her med de priser, vi har fremlagt, og den brugerøkonomi. Så det er jo, hvad det koster at lave fjernvarme, kan man sige. Det er sådan, det er standardhus, 22.000 kroner om året. Hvorfor skal man vælge fjernvarme? Vil du svare? Ja, det kan jeg godt. Man skal jo vælge fjernvarme, fordi man ligesom, altså man støtter op om fællesskabet, og man støtter op om det kollektiv. Altså der er jo mange fjernvarme. Altså det støjer ikke, det lugter ikke, det sætter ikke noget røg op eller noget som helst. Heller ikke engang stort set på varmeværket. Det er kun de få timer, hvis gaskedlerne kører, men det er jo ikke designet. Altså det er jo kører på el. Og fjernvarme har jo den fordel, at det er jo nemt og bekvemt. Man skal jo ikke rigtig tænke på noget som sådan, som husejer eller som ejendomsejer osv. Altså, om man vælger en abonnementsløsning hos os, hvor vi står for at servicere og drifte selve fjernvarmeanlægget, der står inde og skal erstatte gasfyret, så har man ikke overhovedet det bøvl med serviceeftersyn og ting og sager. Det skal vi også tage os af. Og valgte man selv sin egen unit, jamen så er de jo ret driftsikre. Holder de ikke 25 år? Plus 25 år, plus 25 år af levetiden. Ikke? Så det er jo væsentligt længere levetid end for eksempel en varmepumpe, som man siger, typisk har en levetid på 16 år. Så altså fjernvarme, og man kan sige, hvis man nu havde en varmepumpe, jamen så skulle man reinvestere en ny varmepumpe hver 16 år ish. Med fjernvarme, jamen så har du ledningsnettet, der holder 50-60 år, og så har du et fjernvarmehjulet, der holder 25 år. Så der er meget længere imellem de tidspunkter, hvor man skal reinvestere. Det er også derfor, det viser i projektforslaget og brugerøkonomien der og så videre der, at det falder ud til fjernvarmes fordel for etape 1 her i Holbæk by. Og så en lille ting i også, som kan betyde en stor del, det er, at man ikke behøver at have en stor varmvandsbeholder inde i sit bryggers eksempelvis. Det synes jeg også er værd at tage med. Ja, det er det. Og så altså, det, der ligger os meget på sinde, det er jo at have en fremvis stabile priser. Selvfølgelig har det været svært herover i energikrisen og så videre. Det har det jo for ingen været nemt. Men altså, man kan sige, når man har en elbaseret fjernvarmeproduktion og har mulighed for at agere ind på elsystemet og kan man sige, udnytte de synergier, der er der og så videre, så har man mulighed for at kunne producere varme til en meget fornuftig pris, og derved også kunne
præsterer en ret så fornuftig brugerøkonomi, og samtidig også være med til, det er jo lange afskrivninger, vi snakker om her, når vi snakker fjernvarme, det er jo langsigtede investeringer, og det gør også, at finansieringen, den er jo selvfølgelig også finansieret over 30 år og så videre, men det gør jo også, at selve priserne, de er udjævnet, så det er jo en stabil fjernvarmepris, man vil opleve. Og der er heller ikke nogen, nu bare for at sige, nu siger du 30 års tilbagebetalingstid, at der er jo også, der bliver jo arbejdet på, om man skal, nu man har anlæg, der holder længere end 30 år, at man så kan få lov til at afskrive over længere tid. Og det ved jeg, det er der jo nogen, der arbejder på i vores brancheorganisation i hvert fald, og ind mod Christiansborg, for at prøve at få sat det lidt højere op. Ja, men det går lidt langsomt, ikke? Med ligesom at skabe gode rammer for at kunne rulle fjernvarme ud, ikke? Det er jo bare sådan noget relativt simpelt som at ændre afskrivningsbekendtgørelsen, så den kan følge de tekniske levetider. Det er sådan, at vi som fjernvarmeforsyning og forsyningsselskab er underlagt en masse lovgivning og regulering, når man nu er kollektiv varmeforsyningsvirksomhed. Ingen af dem er den her afskrivningsbekendtgørelsen, det vil sige, at vi må indregne omkostningerne, altså finansiering og ting og sager og så videre på vores aktiver, altså fjernvarmenettet, det må vi indregne i varmeprisen over 30 år. Det vil sige, at det skal afskrives over 30 år. Men fjernvarmenetninger holder måske det dobbelt, så derfor kunne man godt forestille sig, at man kunne udvide den. Og det har der også været med i den her Danmark kan mere, eller den aftalen der om grøn strøm og varme. Der var det også inde, men det er først på lovprogrammet her, eller kommer på lovprogrammet her i 2024-2025, så bliver det vel måske godkendt en gang i 25. Måske. Må vi se. Ja. Ikke? Men det er bare sådan nogle små ting, som der hele tiden ligesom lidt spænder ben for, at man kan sige, at man vil jo rigtig gerne kunne tilbyde super billigt og dejligt fjernvarme, men det er virkeligheden bare ikke til pt. Så den pris, jeg ser her, og så her, og så videre her, det er den realistiske fjernvarmepris. Det er sådan lidt... Det bringer os lige til Brian, der skriver, at det er jo dyrere, end det koster med gas i dag. Det er fuldstændig korrekt. Og det er fuldstændig rigtigt. Man kan sige, gasselskaberne er jo underlagt på samme vilkår som også hvile i sig selv princip, fordi de også driver kollektiv varmeforsyning. Og det vil sige, at nu flere der bliver koblet af, nu færre er der så til at betale de omkostninger, der er til at drive det. Os, der har gas, jeg er desværre også gas, bliver pålagt nogle øgede tariffer, fordi i forhold til transport og alt det her andet, og det er jo et billede af, at der er en del 1000 kunder, der er blevet koblet af naturgasnettet allerede. Ja. Så der er ingen tvivl om, at lige den del af det, eftersom at der er flere, der bliver koblet af, vil stige hen over tid. Selve gasprisen er jo svær at spå om, men det er jo ikke så mange måneder siden, hvis vi sådan begynder at tælle alligevel, at vi ramte noget, der hed 50 kroner kubikmeteren. Ja. Så ja, lige nu er det dyrere end gassen. Ja. Jeg ved ikke, man skal jo også huske, når man sammenligner, skal man jo bare tage sådan helt gylden regel, eller sådan tommelfingerregel. Man skal huske at tage sin reinvestering med, ikke? Eller hensættelser til ny varmekilde med, når man sammenligner, ikke? Jo. Så man skal jo tage sin afskrivning eller ydelse på et nyt gasfyr, eller hensættelser til et nyt gasfyr ind i sin sammenligning. Ja. Og hvis sådan et gasfyr, det koster måske 30-40.000. Ja, det vil jeg tro. Ja, hvis man bare selv, ikke? Men igen, det er jo også bare vigtigt at sætte præmissen op her, at der er nogen, der har en politisk ambition om, at naturgas eller gas skal udfases af individuel opvarmning. Ikke? Ja. Og det er jo det, der er hele præmissen for det her. Det er det, ja. Og så det her, det er jo det lange perspektiv, så det er jo noget med, at det gasfyr, I har i dag, og det er velkørende og alt muligt andet, men det kan sikkert sagtens køre, indtil vi måske på et eller andet tidspunkt, lad os sige, vi er ude i etape 3, at der går måske 8 år, før vi er der, og så er tiden en anden. Det kan være svært at spå om, hvordan gasprisen ser ud der. Det kan jo være, at der er mange af jer, der har ringet til os inden og spurgt, om vi ikke kunne skynde os lidt mere. Der er ikke nogen af os, der ved det. Men det er jo det er rigtigt. Det er desværre dyrere, end gassen er i dag. Men at det er nu, som tilbud er der. Altså, at man ikke kan forvente at kunne få fjernvarme, hvis man vil melde sig til senere. Det er nu, som
Jamen, det er lige præcis, det er rigtigt. Det er jo nu, at man skal samle opbakning til at få det her fjernvarmeprojekt realiseret. I etape 1, der skal vi op på 70% af varmegrundlaget af det opvarmede areal, før vi kan komme videre med projektet. For ellers så er der simpelthen ikke økonomi i, og det er ikke forsvarligt over for de. Hvis man nu sænkede til 60 eller 50, så ville det ikke være forsvarligt, så ville vi ikke kunne præstere nogen rimelige varmepriser. Det vil vi ikke kunne stå på mål for. Så derfor skal vi relativt højt om, og det er også derfor, det er nu muligheden er der. Det er nu, man skal tage stilling til, om fjernvarme er noget for en. Ja, fordi lad os nu sige, ambitionen er jo 35. Lad os sige, at vi om 4 år får at vide, at den 30.6.2035 bliver der lukket for hanen, og så bliver der lukket for gas. Så er det jo, så er det ikke bare lige at skulle levere fjernvarme til 16.000 forbrugere i Holbæk. Så det tager noget tid, og det er derfor, vi går i gang nu. Der er myndighedsbehandlingen her. Det blev indsat i august, så det har taget et halvt år, ikke? Cirka. Ja, et halvt år. Ja. Det har taget et halvt år med selve projektforslaget, for det er myndighedsgodkendt. Så kommer der nu her, som vi er i gang med at starte op på projektering og udbud og så videre der. Og hvad tager sådan et, og det er så stort, så både det skal i EU-udbud, både varmeværker og selve ledningsnet. Det går hurtigt 3/4 år. Der går hurtigt 3/4 år med det, så det er ikke bare sådan, det er ikke sådan, at man bare lige trykker på knappen og siger, nu kommer man i gang med at lave fjernvarme. Der er en masse planlægning og en masse ting, der skal falde på plads, inden man kan rulle afsted. Så når I ser nogle andre steder, hvor der bliver rullet fjernvarme ud og så videre der, så kan I godt kigge på dem gravemaskiner og tænke, okay, og det er ikke noget, de lige har fundet på i går. Det er jo måske en beslutning, der har taget 2-3 år forinden, hvis ikke mere. Så var der et, som jeg tror er møntet til kommunen. Hvordan vil I sikre som kommune, at det ikke går som Odsherred? Ja, men altså for det første så er det jo ikke kommunen, der skal beslutte kundeprisen, men vi skal sikre, at det er den samfundsøkonomiske bedste pris. Og det er sådan set det, som myndighedsprojektet går ud på. Så vil jeg sige, så har vi jo en meget tæt dialog. Vi har samme ambitioner for, at det her skal kunne realiseres på en måde, som er den bedste for boligejerne derude, eller for kunderne. Så det tænker jeg, vi har, altså som jeg også sagde før, vi har ret stor gennemsigtighed på de beregningsmodeller, der ligger bag, og der kan man jo sammenligne med andre. Ja, præcis. Og når det netop, kan man sige, når det netop er, at vi ikke planlægger for flere byer end dem, vi har i spil til fjernvarme, så er det jo fordi, at vi må konstatere, at det ikke kan lade sig gøre prismæssigt i de mindre byer, hvor man så må finde andre løsninger, som vi jo i øvrigt også arbejder med på varmekontoret i kommunen. Godt. Så er der et spørgsmål, der hedder, er det grøn fjernvarme, der kommer til Holbæk? Ja, det vil det være. Den vil være elbaseret, som sagt. Og når varmeproduktionen er elbaseret, og vi har de her store akkumuleringstanke, og til med også en elkedel, jamen så er det, at den også bruger elen, når der er overflod af VE-strøm i elnettet. Og derfor så vil det være stort set CO2-neutral varme, der bliver produceret. Selvfølgelig vil der være noget CO2-aftryk af det, men det vil være forsvindende lille i forhold til den varmemængde, der bliver produceret. Man skal huske på, at sådan en stor varmepumpe, eller hvilken som helst varmepumpe, at hver gang du bruger 1 megawatt-time eller 1 kilowatt-time, jamen så får du elektricitet, så får du 3 gange så meget varme ud af den, altså 3 megawatt-timer el eller 3 kilowatt-timer varme ud af den. Så på den måde, så selv hvis der skulle være noget CO2 i den kilowatt-time, man køber på et givet tidspunkt, jamen så
Så i varmeproduktionen, så er den allerede lidt med træ. Så er der et spørgsmål. Er der risiko for, at projektet undervejs bliver meget dyrere end forventet, så man bliver fanget til en meget højere pris? Det er et rigtig godt spørgsmål, og det er jo også noget, der ligger os meget på sinde, og netop at designe sådan en udbudsproces og hvad kan man sige, for hele etape 1, så man netop formår, at man ikke måske vælger en entreprenør, der skal køre hele projektet igennem, men man deler det op i mindre entrepriseområder, hvor også små og mellemstore entreprenører også kan komme til. Der skal nok komme meget mere information omkring det her, når man når nærmere, men altså, jeg kan da godt løfte sløret for, at det bliver jo noget lignende noget dynamisk indkøbsaftale, hvor man ligesom bliver prækvalificeret, melder sig til, og så bliver opgaverne udbudt i det her indkøbssystem, når man ligesom er inde i folden. Men det er jo det, vi er i gang med at planlægge og arbejde på at finde ud af, hvordan helt præcis det skal tages ud. Men det er i hvert fald, vi er sigter for ligesom at kunne byde det her ud, så det ikke kun er de 5 største entreprenørvirksomheder, der kan løse opgaven. Jeg vil også sige, at vi prøver jo at mindske den risiko netop ved at have de der lidt fornuftige og up-to-date tilbudspriser eller enhedspriser, som vi går ind med i vores, og som danner grundlag for de priseksempler, som Thomas viste før. Vi har også tilsidesat, fordi det vil være fuldstændig idiotisk andet, tilsidesat, at der kommer nogle ekstra omkostninger, fordi det gør der, når man laver anlægsarbejder i denne her størrelsesorden. Så vi mener egentlig selv, at vi er rimelig robuste i det budget, vi har lagt i forhold til det her. Men igen, viser det sig, når udbuddene kommer, eller tilbuddene kommer ind, at det viger voldsomt fra det, som vi har, så bliver det ikke igangsat. Så jeg vil sige, at risikoen for, at projektet undervejs bliver meget dyrere, den er der selvfølgelig, men vi prøver at mitigere den jo, ikke? Jo. Altså, ja. Jo. Altså, det er jo ikke, vi kan jo ikke sidde og sige, at den ikke er der. Nej. Men vi prøver så vidt muligt altid at have den mulighed, at vi kan stoppe projektet, hvis vi bliver mødt med noget, så det hverken er samfundsøkonomisk, selskabsøkonomisk eller... Men der blev også spurgt til det der med, om man var fanget i det. Ja. Så det er jo lidt om det der med, om man kan fortryde, tænker jeg, ikke? Ja. Nej. Nej, man bliver ikke fanget. Nej, det gør man ikke. Ja. Nej, det gør man ikke. Så er der en, der spørger, er fjernvarme billigere end en varmepumpe? Det kommer an på, hvad det er for en varmepumpe. Det er jo et vildt spørgsmål. Ja, det er man kan sige sådan slag på tasken. Hvis man husker at indregne alle de omkostninger, man husker at indregne, når man sammenligner, så ligger prisen for et standardhus, som vi havde her. Vi kan jo lige prøve at gå tilbage til det her. Det kunne være det sjovt lige at se. De der 22.000 kroner, det var ligesom den samlede årlige varmeudgift for sådan et standard parcelhus. Det er sammenlignet med en varmepumpe. Når man indregner eksempelvis en anskaffelsesomkostning på 135.000 og en rente på 3,5% og finansieret over 16 år, og service på 2.500 kroner om året, og en netto elpris på 1,20 kroner, så er det nogenlunde sammenlignet. Ja. Så han skal fjerne mig om lidt billigt, så. Ja. Men det igen, hvad køber man varmepumpen til? Ja, har man pengene selv, eller skal man ud og låne dyrt? Eller hvad? Vi har set utrolig mange udregninger af det ene og det andet, og de er alle sammen nærmest vidt forskellige, og kan, altså, det er ikke så nemt bare at svare ja eller nej til. Og udover service, altså hvad vi oplever, så kommer der jo også nogle drift- og reparationsomkostninger over levetiden på sådan en varmepumpe også, ikke? Ja, og de er jo inkluderet i fjernvarmen. Og nogle af de ting, som kan være lidt svære i forhold til en varmepumpe, som i hvert fald jeg har erfaret, det er måske at finde ud af, hvad er driftsomkostningerne ud over
ud over det 10. leveår eksempelvis. Ja. Der er ikke service og vedligehold med i de der 8-10 år, der er fra den er 8 år og frem til den måske skal udskiftes ved 16 år. Så den er sådan lidt diffus i forhold til, hvad er omkostningerne rent faktisk i service og vedligehold på en varmepumpe der. Men igen, vi er her ikke for at... Nej, vi er ikke for at udskamme varmepumper. Vi er ikke for at udskamme varmepumper på nogen måde. Kan man ikke bare beholde sit naturgasfyr og tage stilling til fjernvarme eller varmepumpe, når det engang skal udskiftes? Jo, det kan man godt, altså, men så bidrager man jo ikke. Altså, hvis man gerne vil fjernvarme, hvis man tænker, det er noget for Eng, også på sigt, hvis man tænker ud over lige, hvornår Engs gasfyr eller varmepumpe, hvornår man forventer, at den er udtjent. Men hvis man gerne vil have fjernvarme til den tid, jamen, så er det jo allerede nu, man skal tage stillingen. Fordi vi kommer ikke igen og lige forløbe og tilbyder fjernvarme igen. Det er ligesom nu, det er sat i gang. Altså toget er ligesom startet op, og kæderne er blevet varme og så videre der. Så det er nu, vi skal samle opbakning og så videre der. Men det er også bare for, hvis jeg forstår det der, og man kan beholde sit naturgasfyr, det kan man godt lige indtil videre, og tage stilling til fjernvarme eller varmepumpe, når det engang skal udskiftes. Hvis ikke vi opnår 70% tilslutning, så er der ikke noget valg. Nej, så er der ikke noget til. Jo, så kan det være et valg mellem eventuelt varmepumpe eller pillefyr, hvis man får lov til det af Holbæk Kommune. Men der er jo ikke noget valg omkring fjernvarme, hvis vi ikke når op på de 70%. Nej. Nej, men hvis det bliver etableret, og man så senere gerne vil bo, så er der bare en anden, men der er en anden pris, ikke også? Der er en anden pris. Ja. Og den er formentlig, i hvert fald i 2024-priser, at den kampagnepris, som Thomas viste før, i 25, er vores normalpris 50. Ja. Netop. Så man betaler noget mere for at komme på senere. Så hvis det er besluttet, og der er lagt ledninger, så kan alle og enhver efterfølgende også tilslutte sig. Ja. Vi har det, men når fjernvarme er etableret og så videre, jamen det var også det, Julie var inde på. Forsyningspligten, vores forsyningspligt, den indtræder efter 5 år fra projektforslaget er godkendt, og det betyder sådan set, jamen så har vi, hvis der ringer nogen og kunder siger, og de vel og mærke har vandbårent anlæg, eller er fjernvarme egnet, om så at sige, så har vi pligt til at forsyne dem med fjernvarme, og de selvfølgelig betaler det koster at blive koblet på. Godt. Så er der et spørgsmål her, der minder lidt om det, vi havde. Hvorfor skal jeg vælge fjernvarme, når gassen alligevel er så billig? Det er lidt det samme svar. Som jeg tænker, vi har svaret lidt på det. Og ellers må den anonyme lige stille spørgsmål igen, for hvis der var noget andet, der var ment med det spørgsmål. Så står der, vil tilslutning og priser være ens for alle etapper? Det er svært at spå om. Altså som udgangspunkt, i hvert fald for etape 1, så er det de priser her, vi melder ud. Hvad der sker senere hen, altså det vil formentlig være i det leje. Men at lige at stå og sige, at om det er det på kroner og øren, det kan jeg ikke garantere. Men altså det vil jo... Altså vi kan jo sige i forhold til den nederste prisblad. Ja, det er den pris, vi går ud med. Ja, og den er ikke afhængig af, om det er etape 1, 2, 3 eller 4 eller 5. Er det korrekt forstået? Det er tilslutningsprisen, det er den her her. Godt. Ja. Så det er bare for... Ja, men det er jo ikke, altså hvis vi nu snakker, altså, det er jo over en længere periode, om 5 år eller 6 år, alle vores priser og vores prisblade, de undergår jo også, de bliver også reguleret efter, prisregulering af inflation, indeksering og så videre der. Så altså måske, hvis vi snakker faste priser, så kan vi godt sige, at det er det samme, men altså... Men så kan det godt være, at den i 29 hedder 27.000, hvad ved jeg. Men måske er det, der bliver spurgt til også, hvis man bor lige på den ene side af grænsen til etape 2 eller til etape 1, betaler man så 2 forskellige priser for det samme, altså, og det gør man ikke. Selve strukturen og tarifstrukturen og prisstrukturen, det vil være ens. Ja. Det er ikke sådan, at man kommer til at betale noget mere, fordi man er i en anden etape. Nej. Godt. Det vil være unfair. Ja, det vil være meget uretfærdigt. Det vil være meget let kollektivt. Ja. Kan vi ikke bruge gasledningerne til fjernvarme, så slipper vi for at grave byen op? Ja, det vil være dejligt. Det vil være skønt. Det vil være rigtig godt. Det kan vi desværre ikke. De er alt for små og uisolerede. Og der mangler en returledning. Ja. Men det kan være, at man kan bruge det til noget andet.
til at trække fiber eller noget. Man kan måske bruge det som trækvarer, ja. Det ved man. Måske ikke. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Til varm luft. Kan I sige noget om en typisk installation i et parcelhus, både hvordan det kan se ud, og lidt om forventet pris for husejer? Det har vi jo faktisk egentlig taget ud af vores præsentation, Thomas, fordi vi tænkte, at det var at gå lidt for specifikt ind i noget. Ja. Jeg kan prøve at fortælle lidt om, at sådan en fjernvarmeunit består af 2 veksler. En veksler til brugsvand og en veksler til opvarmning. Og en veksler er forstået på den måde, at det varme vand løber ind over veksleren, og det vil sige, det er vores vand, der er på den ene side, og det er jeres eget brugsvand, der er på den anden side. Vores varme vand varmer jeres vand op, og det er så det, I enten går i bad i, eller det er det, I bruger i jeres radiatorsystemer. Eller gulvvarmesystem, eller hvad I nu end har. Jeg er sikker på, at vores team derude der måske kan sætte et link til et billede af en unit, som vi har inde på vores hjemmeside. Det er jeg sikker på. Det kan man jo nok sende i chatten. Ja. Som udgangspunkt er det en unit, en størrelse, der måler cirka 58, tror jeg, og 70 i højden og 45 i dybden. Så det vil sige, at den kan stå være i et normalt 60'er garderobeskab eller i bryggerskab, som mange af os har derhjemme. Og det er for rækkehus og parcelhus og så videre der. Det er for normale... Og snakker vi beboelsesejendom og større kunder, så er det nogle andre units, vi snakker der. Som... Men så har man måske også en varmecentral i kælderen, eller hvad det er. Ikke? Men for normale parceller, så er det den størrelsesorden. Ja. Og så står der lidt om prisen. For abonnementsprisen, som Thomas havde med der før, var de der 2990 kroner om året. Ja. Det er jo et fjernvarmeanlæg på abonnement, som består i, at vi kommer og piller den eksisterende gaskedel ned og monterer et nyt fjernvarmeunit. Og vi servicer og vedligeholder den fjernvarmeunit, som man har, og man ringer til os, hvis der er noget, der ikke er, som det skal være. Og så kommer vi, eller vores samarbejdspartner, VVS, samarbejdspartner, og indregulerer og servicerer og gør ved, hvad der nu end måtte... Hvis der er noget galt med uniten. Hvis der skulle være noget galt med den. Skulle den kalke til af hårdt vand, så vil det også være inkluderet i, at man skifter veksleren, når det er nødvendigt. Og så der er alt inkluderet i de 2990 kroner. Ja. Et slag på tasken, hvis man skal sige, at man skulle have monteret sådan en af egen lomme, så vil jeg tro, det koster 40-45.000, alt afhængig af, hvor meget ledningsføring og alt muligt, man skal have indvendigt. Ja. Jeg håber, det var svar. Hvad er alternativet, hvis der ikke kommer fjernvarme? Jamen, det er jo, altså nu venter vi jo lidt på, der er ikke nogen klar udmelding omkring slutdato for nedlukning af gasnettet og så videre der, men altså på et eller andet tidspunkt må man forvente, der kommer nogle udmeldinger omkring det og så videre, og så vi ser ind i, og som vi tror på, jamen så, hvis fjernvarmen ikke kommer, jamen så vil det jo være varmepumper. Jordvarme, nok ikke så meget, mest luft til vand, varmepumper, altså dem, som har en uddel, der henter varme ud af luften, ikke? Det tænker jeg. Det vil være. Enig. Helt enig. For klimaaftalen, så er der en politisk ambition om, at det er i 2035, at man vil have udfaset gas til rumopvarmning. Så det er det, vi har nu. Det er stadig bare en ambition. Det er det, der er lidt problemet, ikke? Ja. Der mangler lidt nogle mere... Noget mere håndfast. Ja, mere håndfast. Ja, det vil være ønskværdigt. Ja. Har I undersøgt, hvor mange procent af de enkelte områder, der allerede har varmepumper installeret? Ja, det har vi. Det er en del af vores grundlag for hele projektet at have det undersøgt. Hvis ellers folks BBR-meddelelser og så fremdeles er opdateret, ikke? Ja, det er rigtigt, men altså man kan sige, at hele varmegrundlaget er jo også, det er jo hele grundlaget for projektet, så det er jo også, der er lagt meget kærlighed i det, og det er også kørt sammen med Evidas tal og så videre der. Og Evida har faktisk også, der kan man jo, de data vi får fra dem, der kan vi jo se, om folk har bestilt en afkobling. Så faktisk i vores varmegrundlag, så alle dem, der har bestilt en afkobling, altså folk, der har været inde og vælge afkoblingspuljen, nu vil jeg afkobles gassen nok typisk, fordi man skal have en varmepumpe.
Så har vi jo antaget alle dem, der har sagt ja til at blive afkoblet gassen, at de også har en varmepumpe. De får en varmepumpe, har en varmepumpe. Så de indgår som varmepumpe i grundlaget. Fordi BBR ikke helt, i hvert fald ikke frem til varmechecken. Det var først efter varmechecken, at der begyndte at komme lidt mere styr på det der BBR-opvarmningsformer der. Men før det, der var det var ikke så meget. Ja, men det var ikke helt ufejlbart. Man kan vel også godt sige, at selvom man skulle have en varmepumpe, kan det jo godt være interessant, at man lige tjekker det her ud. Ja, bestemt, fordi at, som I også har sagt, så varer varmepumpen jo ikke for evigt, og skal jo udskiftes på et eller andet tidspunkt. Så selvom der skulle være nogle ejendomme med varmepumpe, så kunne de sagtens være interesseret i fjernvarme alligevel. Ja, og vi er også i dialog med potentielle kunder, som har varmepumper, større varmepumper, som er interesseret i at få fjernvarme. Ja. Godt. Så er der en godt spørgsmål. Gør I det ikke unødigt svært for jer selv at udrulle fjernvarme, når I kræver så høj en tilslutning? Jeg er lidt i tvivl om den høje tilslutning, om det er de 25.000, der menes, om det er en høj tilslutning, eller om det er de 70%. Ja, det er 70%, tror jeg. Ja. Den kan godt forsvares lidt, de 70%. Man kan sige, kundesammensætning i etape 1, altså omkring 80% af varmegrundlaget, jamen det er 7 og 9 interessenter. Så er vi næsten op og have de 70, bare vi har de 9 kunder med. Det er jo fordi, vi taler store boligselskaber, vi taler de kommunale bygninger, sygehuse og så videre der. Så derfor så mener vi ikke, at det er så svært. Det er selvfølgelig, vi skal selvfølgelig have alle de store inde i folden, så kan vi køre videre med projektet. Og som nævnt tidligere, så er det jo designet sådan også, at er der små områder, delområder, hvor der ikke er tilstrækkelig tilslutning, jamen, så kommer der ikke fjernvarme lige nu her, når vi ruller ud med fjernvarme i første omgang, men så senere hen, altså når fjernvarme er lavet i etape 1, jamen så hvis der kommer op på 70% igen i det delområde, så kommer vi selvfølgelig med fjernvarme. Det er jo ikke sådan, at man er for evigt afskrevet, fordi man ikke i første omgang i det delområde. Så længe hovedledningen er lagt der? Så længe hovedledningen er lagt der, og hovedledningen bliver lagt der, fordi den skal jo forbinde nord og syd i etape 1. Så vi mener det bestemt det er realistisk, og det er godt, det ser jo ikke sådan ud, når man bare ser tallene på en slide her, men det er simpelthen på grund af den her interessentsammensætning, kundesammensætning, der gør, at vi mener det bestemt er opnåeligt. Ja. Og så er det jo, altså de 70% er også ud fra, at det er med en realistisk pris. Altså vi synes, det er en realistisk pris, som vi kommer med, og ikke fantaster i forhold til, hvad vi tror, vi kan tilbyde. Det er det, vi tror på. Og som sagt, du har, og mange andre kollegaer har lagt meget kærlighed i det der, som du sagde det. Så fint. Kan vi ikke få del af fjernvarmepuljen, så det bliver billigere? Super spørgsmål. Ja, det er et kanon spørgsmål. Så skulle vi have søgt om det, dengang vi lavede det, men man kan sige, at fjernvarmepuljen, det er sådan lidt en... Vi vil jo gerne lave bæredygtige projekter her i forårs, altså økonomiske forsvarlige projekter. Hvis det var, at vi skulle have søgt fjernvarmepuljen, jamen så lavede vi et projekt, der ikke var økonomisk bæredygtigt, så skulle vi have støtte for, at det kunne lykkes. Og så allerede der er vi ude på et skråplan. Jo, man kunne godt have søgt fjernvarmepuljen, men jeg tror ikke engang, puljen, der var ikke engang afklaret, om der var fyldt penge i der i efteråret der. Det mener jeg ikke lige, der var. Der har været sådan en masse stop-go med den her fjernvarmepulje, og så har den været tom og så videre. Så hvis vi havde søgt det på daværende tidspunkt, så har der været en højst sandsynligt stor risiko for, at vi måtte vente indtil det blev fyldt op, og så vi kunne søge, og så ville vi få tilsagn og så videre. Så kunne det jo faktisk godt være, at vi ikke var her, hvor vi er i dag, i forhold til fjernvarmepuljen. Men altså, vi mener jo heller ikke, at man skal... Man skal jo ikke, fjernvarmepuljen, ja, det er jo så vores holdning, men fjernvarmepuljen, det er jo et redskab, der er lavet til at lave det, man kalder marginaludbygninger. Det er ligesom, der hvor der er de store fjernvarmeselskaber etableret og så videre. Hvis de lige mangler det sidste for ligesom at etablere videre udvide nettet, et allerede eksisterende net, ja, så giver det god mening. Her der skal vi altså lave et helt nyt varmeproduktionsanlæg og så videre.
Og sådan som den er lavet puljen, så er det jo, du får fjernvarmeselskabet får 20.000 kroner per tilslutning for de kunder, som er nødvendige for, at det går i 0 over 30 år projektet. Ja, det er ret langhåret, men altså, vi har jo også mange omkostninger til et varmeproduktionsanlæg, så forholdsvismæssigt, og med det relativt få antal kunder, vi har, så vil det ikke være særlig mange penge, vi kunne få. Nej. Så vi har ikke særlig, men vi har relativt, i forhold til økonomien og størrelsen, så er der faktisk ikke særlig mange kunder. Der var jo omkring 500 kunder. Jeg kan se, at der er utrolig mange spørgsmål nu, så vi prøver at speede svarene en lille smule op. Yes. Der er blandt andet et spørgsmål, kan I sige noget om typisk installation i parcelhus, teknisk løsning og pris? Den synes jeg, vi lige har været igennem. Alternativt, så er man meget velkommen til at kontakte os efterfølgende, for jeg tror måske, vi lægger noget ud på med et link, hvordan sådan en installation kan se ud. Kommer man senere i udrulningsfasen til at revurdere på tilslutningsprocenten, altså måske etablere, selvom der kun er 55 eller 60% tilslutning? Som udgangspunkt skal vi op på 70% globalt for hele etape 1. Og hvert af de delområder, som ligesom skal få thumbs up, de skal være isoleret set op på 70. Det vil sige, der kan godt være nogle områder, der er under, men så tæller de ikke med i den samlede. Det vil sige, de områder, som falder ud, vi kan lige prøve at tage kortet her, så kan det måske meninger. Det kunne også være, at det var næste etape, der blev spurgt til. Var det næste etape, der blev spurgt til? Ja, det er det. Okay. Hvis man senere i udrulningsfasen, det tænker jeg, det må være i etape 2-3. Ja. Ja, hvad står så? Altså, om man revurderer tilslutningsprocenten, altså måske etablere, selvom der kun er 55 eller 60% tilslutning. Det kan der meget, ja. Det kan vi ikke stå og love nu her, men altså, når vi er kommet i gang, og vi har fået overblik over, hvordan økonomien kører, og hvordan det ser ud, og så videre der, og hvordan det ser ud med likviditeten i forhold til at komme videre ud i de næste etaper, så er det helt klart noget, vi vurderer. Lad os sige, at vi får anlægsomkostninger, der er 30% lavere end det, som vi har estimeret. Ja. Yes. Så er det ikke nødvendigvis måske for at få det hele til at rende rundt, at vi skal have 70%, så vil det måske være nødvendigt bare nøjes med 60. Lige præcis. Så det er bare for at sige, det kan... Eller renten falder. Eller renten falder, ja. Eller hvis tilslutningen er meget høj i etape 1, så kunne man måske også... Ja, hvis der er 80 eller 90% i etape 1, så er det... Ja. Så det er... Så måske. Det kan ske. Det kan ske, ja. Hvis man bor i et område for fase 2 eller 3, og ens gasfyr skal udskiftes, er der så nogle alternativer, da det til det nye fyr måske kun skal bruges i kort tid? Det er måske et brugt fyr. Et brugt fyr? Ja. Det kan man købe på Blå Avis og Marketplace og så videre. Ja. Og få en autoriseret CVS til at sætte der. Eller en brugt varmepumpe. Eller en brugt varmepumpe. Eller en midlertidig en eller anden form for noget luft til luft. Et eller andet, ja. Det findes jo noget. Altså vi kan som varmeselskab, vi kan gå ud og tilbyde noget, når der ikke er noget godkendt projektforslag. Så kan vi ikke gå ud og bruge penge i nogle af de næste etaper. Vi kan kun bruge penge inden for områdeafgrænsning her, som vi ser på kortet her, ikke? Det lyder, som om der ikke tænkes på de fordele, som det vil give at oprette stikledninger til alle ejendomme, når nu kongstanken er, at der skal være fælles for hele byen. Opfattede, at det var det, man gjorde ved gasudrulningen? Skal jeg lige prøve at gentage? Det lyder, som om der ikke tænkes på de fordele, som det vil give at oprette stikledninger til alle ejendomme. Når nu kongstanken er, at det skal være fælles for hele byen. Opfattede, at det var det, man gjorde ved gasudrulningen. Ja, det er rigtigt. Altså, men der kan man sige, der var jo, da gassen blev udrullet, så var der jo de her, der var jo en langt større national planlægning af hele den her infrastruktur. Jamen, hvorfor var det, vi skulle rulle naturgasprojektet blev til? Jamen det var jo fordi, man har fundet gas ud i Nordsøen. Vi skulle bruge den jo. Altså det var jo langt bedre end olien. Der er masser af olien, der kunne udfase. Og det havde jo noget at gøre med betalingsbalancen, så man kan jo sige, at selve naturgasprojektet, det var jo også noget, der blev subsidieret en del for at få det til at lykkes. Og så er du selvfølgelig ret med, så fik alle jo bare en stikledning med gas ind, fordi kunder skulle der til for at få det til at hænge sammen, ikke? Men der er jo ikke nogen national planlægning for fjernvarme, og det er jo faktisk noget af det, som
vi i branchen måske har efterlyst, og faktisk, hvad kan man sige, måske ikke en national planlægning, men måske en national prioritering som minimum. Men det ligger jo op til hver kommune som varmeplanmyndighed og også som forsyningsselskab i samarbejde og finde ud af, hvor fjernvarmen har sin berettigelse. Jeg håber, det var svar til dig, Preben. Hvad indeholder prisen for tilslutning? Prisen for tilslutning på de 25.000 indeholder jo en stikledning, som går ud fra vejen og ind til ud fra ens teknikrum, hvor der vil blive placeret et skab, der vil sidde 2 haner i, som er en hane på frem og en hane på retur. Og det er fuld reetablering af hele forhaven, der hvor man nu har gravet op til stikledning. Og det er egentlig det, der er i tilslutningen. Og så står der, kan en naturgasfyr-anlæg anvendes til fjernvarme, eller skal man have et nyt? Man skal have et nyt. Man skal have en fjernvarmeunit, som vi har haft benævnt et par gange. Og det er den, som man eventuelt selv kan købe for, nu siger jeg bare, omkring 40.000 kroner. Eller man kan få det på abonnement via os til de der 2990 kroner per år. Så godt og vel 250 kroner hvis om måneden. Har I lavet aftaler og kontrakter med leverandører til etablering af fjernvarmenettet, som skal ligge i jorden? Det har vi ikke endnu. Nej. Vi er meget tæt på at lave en aftale med en rådgiver, som skal hjælpe os med at få projekteret, detailprojektere, altså helt ned på vejniveau. Hvordan skal ledningerne ligge, og hvor skal de ligge henne, og så fremdeles. Men ikke noget med kontrakter med nogen graveentreprenører eller smede eller noget i den dur endnu. Første trin var ligesom at have selv den tekniske bistand, den opgave i udbud, og finde den rette til at hjælpe os med det. Og det er jo, den del har vi næsten afklaret nu her. Ja. Så skriver Jan, hvordan kan I sige, at gassen er udfaset i 35, når projektet ikke er færdigt før i 36-38? Hvad det med ambitionerne? Ja. Ja. Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Men omvendt, man kan ikke... Vi kan ikke gøre det hurtigere. Nej, det tror jeg ikke. Tag Roskilde for eksempel. Altså, den fjernvarmemæssigt er den vel dobbelt så stor som Holbæk, ish. Hvor lang tid har det taget, Jesper? Det har taget 70 år, ikke? Eller fjernvarme, sådan lignende, ikke? Jo, sådan noget. Og vi er først i gang med lige at lukke de sidste huller nu her, ikke? Jo. Ikke engang helt færdig. Nej. Så det kommer til at gå lidt hurtigt. Jamen, det her, det er jo totalt speed fjernvarme, det her jo. Mm-hmm. Hvordan forholder det sig med tidslinjen for de sidste etaper? For eksempel etape 6 i 31 til 36, ja. Og beslutningen om udfasning af gas i 2030, det er jo så i 2035, skal det siges. Hvad med varmen i perioden imellem disse perioder? Jamen, der kan man jo nå at købe en varmepumpe og udtjene den. I princippet, ja. I princippet, ja. Vi har ikke noget godt svar på, nej, vi kunne sagtens have sat en fantastisk tidslinje op, hvor vi var færdige 31.12.35. Men det vil jo være det vil være urealistisk, og det vil være ja, så det er meget anslået med de sidste etaper. Det er det. Så spørger Poul, hvor vil man lægge fjernvarmeværket i Holbæk? Det har vi det her. Ja. Og så siger han, hvor skal pengene i kommunen komme fra til at lægge fjernvarme ind i kommunale bygninger? Ja. Skal vi lige starte med at svare Poul omkring, hvor fjernvarmeværket skulle ligge? Og det kan du lige pege, Thomas. Jamen, det kan vi lige gå tilbage her på. Vi har her det store. Nu gør vi det sådan her. Så kan I se min mus her. Her, det er det, vi kalder energibyen. Det er der, det store varmeværk bliver lavet til at forsyne den første etape, som er den lyserøde her. Der ligger sådan en hovedledning op her, forbi Sportsbyen og Bernds Have og så videre, og gennem Spottenbæk op her, hvad det var Sejrsvej og så videre. Helt op til Vangkvarteret og Bjergmarken heroppe. Som udgangspunkt, så bliver den forsynet hernede fra. Men så når de næste etaper kommer på, jamen så skal vi have lidt mere kapacitet. Så kommer der en lille central her på vores genbrugsplads. Den flytter nemlig herud.
Og når etape 2 også, og de andre etaper heroppe også kommer, jamen, så kommer der også et lille varmepumpeanlæg hernede på rensningsanlægget også, som også kan bidrage. Men i første omgang, så bliver varmen produceret hernede fra i energibyen på varmeværk der. Og det ligger ret tæt på transformerstationen, som ligger omkring her. Så det er så bekvemt i forhold til eltilslutning. Det er altid det store kilde med det her, når man gerne vil elektrificere fjernvarme, det er at finde strømmen til det. Ja. Det var heldigvis ikke noget problem. Og så den sidste del, hvor skal pengene komme fra, Lotte? Jamen altså, jeg tænker, vi har lavet en klimaplan og en varmeplan. Det vil være ret underligt, hvis kommunen som den eneste står uden for det her fjernvarmenet, når det er sådan, at vi anbefaler alle andre at gå ind i det. Ja. Så selvfølgelig skal kommunens bygninger også overgå til fjernvarme. Og så har kommunen jo budget til bygningsrenovering og bygningsvedligehold, og så er der de nye kommunale byggerier, hvor det her det indtænkes fra starten af. Og det er klart, at der er nogle udgifter forbundet med det her bygningsvedligehold og renovering, som kommer til at gå til fjernvarme. Så jeg tror egentlig bare, det er sådan, jeg vil fortælle om det. Godt. Så er der en, der spørger, garanterer fortsat, at alle huse kan få varme nok? Her tænker jeg på et ældre hus med dårlig isolering. Det korte svar er ja. Hvis man i dag har haft et gasfyr eksempelvis, og man har kunnet opretholde varmen i sit hus med gasfyret, så er der ingen forskel på, om man skifter varmekilden ud med en fjernvarmeunit. Så på den vis er det samme. Hvordan er kommunen og Forces strategi i forhold til at etablere grøn strøm til at drive fjernvarmen? Ja. Det tænker jeg umiddelbart ikke, at der er nogen... Som udgangspunkt vil strømmen være købt på elbørsen, altså på markeds... Man kan sige, omkring ledige arealer og så videre, der måtte være nede ved vores areal, nede ved energibyen der, ja. Og i det omfang, det kan lade sig gøre på bygninger, der vil der blive sat solceller og så videre. Men altså, det er jo ikke noget, der er tiltænkt at skulle drive producere al elen til fjernvarme. Det meste af det vil jo komme ud fra det elnettet. Godt. Så er der et hurtigt svar på, bliver det et krav som erhvervsvirksomhed, man skal tilslutte os fjernvarmen? Nej, der er ikke noget tvang i noget af det her. Det er ren og skær tilbud om frivilligt. Yes. Så skriver Lasse, de 22.000 for en ejendom på 130 kvadratmeter skal jo ikke kun sammenlignes med den gasudgift, man har i dag. Fuldstændig rigtigt. Udover gasudgiften har man jo også udgifter herunder afskrivning på fyret. Lige præcis. Det er fuldstændig rigtigt. Så lige så vel som man heller ikke... Det samme regnestykke skal man også gøre, hvis man vil sammenligne med en ny varmepumpe. Så skal man også huske at have de 135.000 med i regnestykket, når man... Eller hvad man nu giver for... Men tak, Lasse. Hvis der er for ringe tilslutning, vil man så tvinge os til at installere varmepumper for at opfylde 2030-kravene? Nej, det kan vi ikke. Nej, det er ikke nogen, der kan tvinge til. Hvis ens naturgaskedel står af, inden fjernvarmen kommer, hvad gør man så? Hvis det er etape 1, så vil der være en garantiordning, hvor vi hjælper dig. Vel at mærke, hvis man har tilmeldt sig. Ja, man kan jo godt sige lidt om, at vi har jo en garantiordning for de etapper, som er godkendte. Det vil sige etape 1 for nu, at hvis man har et gasfyr, der står af, og man har underskrevet en tilslutningserklæring, så har vi noget serviceordning, som kan gøre, at vi kan opretholde ens varmekilde, imens varmen kommer, inden fjernvarmen kommer. Ja, og når man har tilmeldt sig. Ja. Så betalt, første rate, ikke? På 5.000 kroner af de 25. Ja. Det kommer der meget mere om til de folk, som ligger i etape 1 og henholdsvis i etape 2 og 3 og 4, når vi kommer dertil. Ja. Det er gældende for private husstande. Men for Peter, som måske er i etape 2 eller 3, er der ikke andet at gøre end i princippet, og som før, prøve at finde et brugt gasfyr. Ja. Vi kan desværre ikke, vi må ikke bruge penge i noget, som der ikke er et godkendt projektforslag på. Så det er ud at afsøge markedet, eller snakke med sin VVS'er eller gas- og vandmester, hvis man har sådan en. I siger, at det er nu, vi skal tage stilling til tilslutning til fjernvarme, men det gælder vel kun i etape 1. Jeg bor i etape 4. Hvornår skal jeg tage stilling?
senere. Ja, men det er godt, det er jo rigtigt, men det er rigtigt, og det er fuldstændig rigtigt, at det er jo kun etape 1, der ligesom skal tage stilling nu. Ja. Men det er jo måske en meget god idé, at man begynder at se lidt frem i tiden, og kigge på, hvad er det for en opvarmning, man har i dag, og hvor længe kan den vare, og måske passer det, og måske skal man ud i en mellemløsning. Ja, det er præcis. Ja. Det er præcis. Enig. Godt. Så der bliver tilslutningsbidraget opkrævet lige så snart jeg tilmelder mig. Det kan man hurtigt svare på. De 5.000 kroner bliver opkrævet, når vi har godkendt et projektforslag, og vi har godkendt når vi ved, det bliver realiseret. Når vi ved, det bliver realiseret, når vi sætter det i gang, når vi har godkendt budget. Det vil sige, de 70% er opnået, vi har fået priset hjem, som holder. Yes. Og vi kører det, vi kalder det sådan final investment decision. Yes. Når vi ved, at vi trykker på knappen og siger, nu bliver det sådan noget, bum, så opkræver vi de 5.000 kroner. Yes. Og så umiddelbart før gravemaskinerne kommer, og så videre der, så bliver det resterende 25.000 kroner. De resterende 20.000 kroner opkrævet. De resterende 20 bliver opkrævet nærmest inden vi kører gravemaskinen ind på vejen. Det lyder godt, at I er forberedte billigst, ikke nødvendigvis bedst, så tænker I over, at prisen skal afspejle risiko for ekstraomkostningerne. Fuldstændig. Altså vi har været meget realistiske og måske konservative i vores prisberegninger. Men det vi vil hellere overraske positivt end at skuffe negativt, ikke? Jo. Så tak for den, Mette. Som opvokset i et fjernvarmeområde, så savner jeg det nemme ved fjernvarme. Ingen bekymringer om et fyr, som kan sætte ud. Stilheden, intet fyr i kælderen eller varmepumpe, der brummer. Og altid muligheden for en smule varme, uden et fyr skal være tændt. Det er jo en fin betragtning. Tak for... Vil der bruges overskudsvarme fra for eksempel renseanlægget og give cirkulær økonomi? Godt spørgsmål. Ja, men det på sigt så vil der jo, men det ligger ikke lige for i etape 1 her. Når vi nærmer os, kommer hen i etape 2, så er det jo en del af løsningen, at vi også skal trække varme ud af spildevandet og bruge den, og måske også trække noget varme ud af fjordvandet også. Det er den røde plet, eller røde cirkel der oppe ved havnen i Holbæk. Vi peger lige på den igen her. Ja. Yes. Skal jeg trykke. Det er da tanken. Ja. Det er det bestemt. Og så spørger Mette, hvad hvis ens gasfyr skal udskiftes nu? Og man bor, hvis man bor i etape 1, ja, så er man jo nødt til ligesom at prøve at afsøge markedet for eventuelt et brugt. Ja. Der er forholdsvis mange til salg. Ja. Men rådgiver tager lige ens VVS'er med på sidelinjen der. Der er nogle gældende regler, uden at vi skal være inde i det i forhold til noget med, at det skal passe sammen med det, der har været før, og aftræk og præcis, så fremdeles som... Christian skriver, men hvis der ikke opnås tilstrækkelig tilslutningsprocent, kommer der ikke fjernvarme. Det er fuldstændig rigtigt. Kan man tilmelde sig til de 25.000 uden at gøre brug af tilslutningen med det samme? Det kan man godt. Altså man får lagt stikledningen ind, men man vil så efter et halvt års tid, så vil man blive opkrævet den faste afgift, så man betaler altså kvadratmeterprisen, den faste pris vi så. På de 37 kroner per kvadratmeter. Hvis man ikke har sat sin unit op og så videre der, så har man jo ikke noget varmeaftag. Så bruger man selvfølgelig ikke det. Så det er den faste pris, og man vil betale, når man har et stik, der ikke bliver brugt. Får vi mere information fra jer, når vi kan tilmelde os? I skal nok få masser af information i forhold til de forskellige faser, og hvor vi er henne, og jeg ved også, at der er nogen, der pønser lidt på at lave noget nyhedsbrev og sådan noget, som man måske, men det er vist ikke helt, jeg tror det kommer snart. Og så skal man vel holde øje med jeres hjemmeside her? Ja, vores hjemmeside er også altid opdateret i forhold til, og det kommer et fint billede her til sidst, som Thomas har, hvor at man kan den sidste bullet, hvor står der? Fors.dk Holbækby. Står den ikke også på den sidste? Det kan det godt være. Skidt med det. I får meget mere information. Skal jeg som lejer tilmelde mig, eller er det min boligforening, der skal tilmelde sig for mig? Det er din boligforening, der tilmelder sig. Det vil sige, det er altid ejeren, som tilmelder sig fjernvarmen.
hvis det er en almen boligforening, så er det jo beboerdemokratiet, så det er noget, man går igennem, yes. Det kan man sige, det lokale beboerdemokrati, der er i jeres afdeling. Og vi er jo i dialog med de forskellige boligselskaber derude der, og omkring, hvordan vi får lavet det her setup, og hvordan vi får det igennem og ind på en generalforsamling, som I som lejere derude kan tage bestik af situationen og være med til at beslutte, om hvorvidt jeres afdeling skal have fjernvarme eller ej. Yes. Så er der en, der spørger, når man fjerner gasmålerskab udvendigt, vil der opstå en åbning i murværket? Reetableres dette også jævnfør abonnementsaftalen? Jeg går ud fra, at der er, man regner med, at her har man et indmurgasskab, og hvis man så fjerner det låge, så har man selvfølgelig et hul ind. Der findes, vi har flere forskellige løsninger til det. Vi har nogle forskellige skabsløsninger, og et af skabene dækker for det hul, som man så vil have i dag. Vi begynder ikke at mure op igen i forhold til, vi benytter sådan set det gamle gasskab som fjernvarmeskab, men har et skab, eller en låge, som ligesom dækker ud over det hul, der er i muren. Jeg håber, det gav mening. Og så et sidste spørgsmål. Hvad gør kommunen, hvis fjernvarmen ikke kommer? Jamen, vi har jo været lidt inde på det. Hvis ikke der kommer noget som helst fjernvarme, så er det jo de individuelle løsninger, som vi måtte, eller som der skal tages i brug. Ja. Det håber vi ikke. Nej, vi tror på det. Ja. Det gør vi. Og vi har også gået lidt over tid. Ja. Men vi kom igennem alle spørgsmål. Ja, det var dejligt. Og så har vi egentlig bare at sige tak for i aften. Ja, tak for jer. Det var en fornøjelse og virkelig stor interesse. Det må man sige. Det var rart at se. Og hvis ikke I fik svar på alle jeres spørgsmål, så er I altid velkommen til at kontakte os på 70 20 20 66. Vi har et smadret godt team, der sidder klar i hverdagen til at tage imod jeres spørgsmål og så videre, både på mail og på telefonnummer. Så det skal I bare benytte jer af, hvis I har det mindste. Og kan de ikke svare det, jamen så skal de nok finde nogle, kommer de videre til os eller nogle andre, som kan svare på spørgsmålene. Så det skal ikke holde jer tilbage for at stille nogle spørgsmål i hvert fald. Vi siger mange tak. Tak for jer. Tak for jer. Tak for jer. Tak.